Hej YouTube, i dag skal jeg vise jer, hvordan man laver en Hamachi server. Først går jeg på Google, Hamachi, og der. Og så bare den der øverste, I finder. Free download, trykker I der. Og så trykker I free download igen, og så kommer der et eller andet hernede, så Google Chrome. Og så så skal du lige installere det eller sådan noget. Det tror jeg godt du kan finde ud af. Det er rimelig nemt. Og så går vi ind i Minecraft.net. Og den er også cracket, den her Minecraft server, bare roligt. Til at der ikke har købt Minecraft, fordi ja. Skriv lidt nummer ind. Okay, det behøver jeg ikke. Nå, så trykker jeg download. Den der. Jeg har allerede en mappe åben. Gør sådan der, trykker den herind. Måske jeg laver lige navnet om her. Sådan der, og så gør jeg sådan her. Åbner den. Så lader den lige arbejde færdig. Ja. Altså sådan her ser Hamachi ud, og kommer her ind. Og så alt det her, det skal ikke, det behøver ikke, det må gerne være her. Det gør ingenting. Fordi jeg har det sådan set selv. Og så når den er færdig, så skriver jeg stop, og så vi skriver bare nu, fordi så stopper den automatisk. Og jeg har ikke ret hurtigt internet. Sådan der. Sådan der. Så går jeg ind i den der server. Altså, start med at være sådan, du ikke kan åbne den. Så går du bare ind med åben med. Nogens-blok. Sådan der. Så den åbner sådan her. Jeg skal skrive den IP her. Den kan jeg huske i hovedet. Det er der. Sådan der. Så kan du vælge om PvP skal være på. Det vil jeg ikke have. Så kan du vælge hvor mange player skal være inde. Det er bare 20. Det vil jeg ikke ende på. Det her, det skal jeg huske at slå fra. Hvis det skal være en cracker, så skal den her være false. Og den her, det er til monstre. Altså sådan, I kan næsten regne ud alt det der. Jeg har aldrig fundet ud af, hvad det her er til. Skriv bare youtube.cos. Og det her, det skal også være false, fordi det er sådan noget dårligt noget. Så om de må flyve, det må de gerne. Ja, så er det. Så trykker du gem. Åbner den igen. Okay, og så står alt der. Det kan godt tage lidt lang tid at load verdenen første gang. Altså første gang på den server. Og som man kan se, har jeg købt Minecraft. Så trykker du login. Åbner vi den lige. Trykker multiplayer. YouTube COS. Og så det der. Og så går bare ind den. Og så jeg har millionær installeret. Og min computer er lidt langsom, fordi jeg filmer og sådan noget. Og jeg kan ikke ødelægge. Jeg kan ikke ødelægge spawn. For eksempel her kan du godt ødelægge. Det blev brændt. Og jeg har fly. Og jeg er ikke op eller noget. Men så hvis du gerne vil op en, så gør bare sådan der. Op for at se, hvad hans navn er. Og sådan oppe. Ses.